Hej alle sammen. Jeg tænkte, at jeg den her gang vil vise jer nogle af de bøger, som jeg har lånt på biblioteket. Det sker en gang imellem, at jeg falder over en hel masse bøger, jeg egentlig gerne vil læse samtidig, og så finder jeg dem på biblioteket og finder ud af, om det rent faktisk er noget, jeg har lyst til at læse, i stedet for bare at købe dem. Fordi man må også sætte en begrænsning på, hvor mange bøger man måske lige køber. Jeg har fundet en god stak bøger, som jeg gerne vil kigge lidt nærmere på. Som jeg gerne vil dele med jer. Den første er Den uendelige historie af Mikkel Ende. Jeg har allerede læst den og anmeldt den, og det var en genlæsning, der ikke var en ubetinget succes. Første halvdel af bogen var virkelig god, og anden halvdel af bogen var sådan lidt mere langtrukken kedelig, men det sker en gang. Men jeg faldt i orden og fik lyst til at læse den igen, så den lånte jeg med jer. Den næste bog, jeg faldt over, er Du forsvinder af Christian Jynkersen. Den er jeg i gang med at læse. Jeg tror kun jeg er 20 sider inde i den eller sådan noget. Den er lige blevet filmatiseret med Nevla Likå, tror jeg der er i hovedrollen, og Trine Dyrholm kommer snart. Men det er noget med et ægtepar, hvor hun er lærer, og han er leder af en privatskole, og så den ene dag finder de ud af, at han har en hjernetumor, som så har fået ham til at ændre personlighed. Og lige pludselig er han involveret i et millionbedrageri, og så skal man finde ud af, om det har været hans hjernetumor, der har gjort, at han har begået det her bedrageri, eller om det faktisk har været ham selv. Den lød meget spændende, og den er sådan fint opbygget med alle mulige mærkelige billeder og sådan noget, så man ligesom bedre kan følge med i hele den historie, som ligesom udskiller sig i bogen. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg glæder mig til at kaste mig videre med det første kapitel, jeg har læst, var virkelig, virkelig godt. Så faldt jeg også over Joes bog af Jonathan Topper. Jeg ved ikke så meget om den. Forsiden fanger mig, jeg har set den mange gange, og det er et eller andet med en bedstforældre forfatter, der har fornærmet hele sin hjemby, men er nødt til at rejse tilbage, fordi hans far ligger døende. Og så sker der vel alt muligt, går jeg ud fra, jeg ved det ikke helt, men det er en rigtig fin bog. Jeg håber lidt, jeg kan nu læse den, inden den skal afleveres igen. Så faldt jeg også over Rum af Emma Donoghue, som også er filmatiseret, som handler om den her dreng på 5 år, som bor alene med sin mor i Rum, som er et aflåst rum med et ovenlysvindue, og som står der 11 kvadratmeter stort, og han tror, at hele verden er det her rum, og så efterhånden fortæller hans mor ham mere og mere om verden udenfor. Jeg købte den her bog, fordi at det er forgængeren til en anden bog, jeg lige har bestilt af Emma Donoghue, som jeg rigtig gerne vil læse. Og den var shortlistet til Man Booker Prize tilbage i 2010, så der må være et eller andet over den, der er virkelig godt, tænker jeg. Så den glæder jeg mig rigtig meget til at læse. Så har jeg længe tænkt på at læse noget af F. Scott Fitzgerald, og så faldt jeg lige over den her tilfældigt. Den var fremme til udstilling på en af deres brugere, og det er på den anden side af Paradis. Og det var en Fitzgerald-bog, og så kunne jeg sådan lige finde ud af, hvad han sådan egentlig skriver, hvordan han skriver, og sådan Danmark indtryk ham. Jeg har godt nok hørt, at den her skulle være hans mindst gode af alle hans bøger. Så er det måske et dårligt sted at starte, men ikke mindre, så har jeg lånt den. Og så faldt jeg den ene dag over, at jeg havde lyst til at læse Ravnens Hvisken af Malene Sølsten, fordi at den er nomineret til Læsens Bogpris her i 2016. Og så tænkte jeg, at det kunne jeg da godt tænke mig at se, hvad egentlig var for noget. Så den endte med at komme med mig hjem, og det er jo sådan en fantasy young adult roman, som jeg håber, den er god, men nu må vi se. Og da jeg overlånte den, så faldt jeg over den her fine bog, som jeg har set så mange gange rundt omkring, som er New Forest af Josefine Klaugard. Den ser ud som om, man egentlig skal åbne den sådan, men man læser den som en normal bog, og siden har de her super fine
er sådan en skov. Den er helt vildt fantastisk, den her bog. Den fanger bare mit øje med det samme, og jeg har set den flere gange inde på Instagram og inde på YouTube. Jeg ved faktisk ikke så meget om den, andet end det vist lidt skulle være noget familiekronik, et eller andet stil. Men det lyder meget spændende, og jeg glæder mig til at læse den. Det er et meget sjovt anderledes format, kan man sige. Og det var de bøger, som jeg har haft om på biblioteket den her gang, og som jeg håber på, at jeg kan nå at læse alle sammen. De 4 af dem skal afleveres her den 4. eller 6. april. Forhåbentlig kan jeg nå det. Jeg har læst ret meget her om det sidste, men det er ikke sikkert. Og ellers så håber jeg, at I hygger jer med en masse rigtig gode bøger, og I må have det rigtig godt. Hej hej.